Jeg hedder Michelle og driver til daglig bloggen Stone News. Jeg er tilflyttet til Aarhus, men jeg ser det virkelig som min by. Jeg elsker at bruge byen. Hvad enten det er en kaffe, mens jeg arbejder, eller en frokost med vennerne, så er det en stor del af min hverdag at kunne tage byens univers til mig. For mig er det vigtigt, at jeg har plads til at gøre de ting, som jeg holder allermest af. Og gøre brug af de mange muligheder, som Aarhus har at byde på. Gør Aarhus til din by. Følg mig på nyibyen.dk.